Hej, velkommen til Minecraft GMA. Det er Mathias igen, og han skal ud og lave lidt sjov PvP. Vi ved godt, at han ikke er helt usynlig, men lad os nu se, hvad der sker. Godt PvP, Mathias. Vi kan se der, han løber ud. Spøgelset her. Og vi kan se, der er fisk derovre. Nu skal han over nakken. Der er ryg. Flygter han. Kasper Marx. Han fjende. Han kan blive væske med. Han vil sgu ved. Han løber ud igen. Det er 95, tror jeg. Og der han løber efter den mand. Han nakker en. Han nakker en mand uden noget. Vi ser her. Og så kommer Kasper Ninja. Mathias bliver jagtet. Og det er min mere PvP-video. Og det er med til alle de andre afsnit her. Mere PvP 2. Nu følger vi lige Kasper Ninja, og nu skal vi lige finde Mathias igen. Ja, der løber han jo, uden nogen bukser på. Frækt. Det var alt for mere PvP i dag.